Der sad han så ved rettet i den kolde vinternat. Han kørte som han skulle, men den vej var mørk og glat. Når døden peger finger, går mange liv i skov. Hans skæbne er for hård. Tørn i øst, som i vest, og der skal ikke være noget land, som er bedst. En dansk chauffør i Balkan, han har alt for ringe kår, hans skæbne er for hård. Hvor skal hjem igen til Danmark? Bliv bragt hjem af Uffe-man. Hvem fint kan hjælpe vagn, når ikke 5.000 trucker kan? Hvad tænker I dog på, det her inde på Christiansborg? Hans skæbne er for hård. Jeg siger, hvor skal hjem igen til Stasier, så kører vi til venstre her.
ødelagt alle de unge, det er her jo. Der er sgu ikke et menneske i det.